God lørdag aften. Den er kvart i 8. Jeg er gået i gang med episode 26 af den gamle Star Trek. Kvart i 8. Tænk på, at jeg lige vil lave en lille skål de der gode saltlakridser fra Irma. Min mave er sådan rimelig ætset. Fordi jeg har spist mange af dem. Der er lige en pose tilbage. Jeg skal ikke spise hele posen, men jeg kan lave et par stykker. Men jeg kan lige skulle lave, jeg tænker bare lige åbne den. Og lige tage en 5-6 stykker der. Jeg kan lige skulle lave en skål, fordi jeg kommer jo ikke bare til at spise de der 4-5 stykker. Jeg vil jo gå ud igen og lige tage et par stykker. Men jeg skal ikke have så mange. Yes, det er de der stærke, sådan de bløde og rigtig salt på. Det er dem, jeg rigtig godt kan lide. Yes, hun er kvart i 8. Jeg gider ikke oplukke den her nu også. Jeg kan ikke kigge lidt på Netflix. Jeg vil lige tjekke, hvad der kommer fra Danmarks Radio. Der kommer en god film, og så skal jeg også se det. Så det vil jeg lige tjekke på Danmarks Radio, hvad der kommer i aften.